Her er vi til prøverne på Les Miserables, der skal fylde store scene med et halvt hundrede medvirkende. Les Miserables har været sat op før, blandt andet på Odense Teater og på Østre Gasværk i start 90'erne. Men aldrig i så storslået en udgave, som nu lover det nye teater. Les Miserables spiller fra den 17. september til den 20. december.